der til vi er der? Jeg tror nok, det er sådan 10 km eller sådan noget, kvarter nok. Det bliver bare så fedt. Ikke hvis Thomas kører, så går det fandme ikke. Slap for noget, Så er det der. Jeg så ikke noget. Hvad snakker du om? Tre træer. Jeg hygger mig selv. Pas. Det er helt vildt. Det kan du ikke se. Men hvis du tror på ham, så er det godt op. Hvad? Hvis du tror, så stå. Sorry. What the fuck? Han sekser med vers. Okay. De er så meget inde at knalde de to andre. Det kan også være, at de bare læser en god bog. Tror du selv? Det er sgu da alle. Så tror jeg nok, de er færdige. Ellers så gør det bare helt vildt ondt. Måske. Jeg skal ud og have mig en smøg. Hallo? Hvem er der? Tre af en slags. Jeg skal lige ud på toilettet. Hvem er du? Hej min ven. Hvad har du gjort? Jeg har ikke gjort noget, de ikke selv var i gang med at gøre. Hvad mener du med de? Er de andre også døde? Selvfølgelig. Jeg fremskyndte bare den proces, de selv havde startet. Hvad? Hvorfor? Fordi de selv bad om det. Bare tag din rygende ven derude. Om smøgerne eller jeg slog hende ihjel, kan det være lige meget. Hvad med de andre? De andre? Ja, først var der dødsbeviser. Der gjorde der faktisk en tjeneste. Og den sygdomsbefængte skøge, som hverken beskytter sig selv eller andre. Du har jo et problem. Nej, din vens lever har et problem, når han drikker så meget på en aften. Jeg hverken drikker, eller ryger, eller dyrker ubeskyttet sex med nogen. Jeg har engang et kørekort. Du kan jo umuligt gøre noget med mig. Hvor tit dyrker du motion?